Vi skal have hentet en optagelse og lagt den ned på en USB-pind på en NVR-løsning. Jeg går ind og trykker på højre museknap og får en menu frem. Nummer 4 er Playback, og det er den, vi skal bruge for at kan hente optagelserne på USB. I det tilfælde her kan man indsætte en kode, hvis installatøren har valgt dette. Hvis ikke det er der, så er default ingenting, og derfor så trykker jeg OK med venstre museknap. Nu er jeg inde i Playback-menuen. Midten af højre side har jeg en kalender. Nederst i højre side har jeg et valg af kamera. Helt nede i bunden har jeg en tidslinje fra kl. 00 til 24. Jeg har nogle frem og tilbage og næste klip og playbacks funktioner og cut og harddisk eller backup disk. Over ved kalenderen kan man se, at der er nogle felter, der er farvet. De felter, der er farvet, fortæller, at der er optagelser på harddisken. Dem, der ikke er farvet, er der ingen optagelser, ingen hændelser. Selve hændelsen kan man se 2 kameraer samtidig. Man kan ikke på dette system, da der kun er 1 kamera på, men hvis der var flere kameraer, så vil man have mulighed for at kunne se 2 af gangen. Det kan man vælge hernede. Man kan trykke på den med venstre museknap, så bliver den deaktiveret, og så kan man vælge, at man ønsker at se kamera 4 og 6, eller 4 og 2, og så videre. Og ved at trykke på dem igen, så deaktiverer man dem igen. Det der foregår med venstre museknap. Jeg vælger nu kamera nummer 1, og jeg har fået at vide, at jeg skal finde en mørk bil, og den skulle have været der i tidsrummet mellem 9 og 10. Fredag den 17. april. Så jeg går ind og klikker på den 17. april. Den bliver så farvet grøn. Og jeg går ind og viser motion detection hændelser ved genereringsknappen hernede. Her vil jeg så kunne få alle hændelserne, der er sket med motion detection fra klokken 4 eller fra kl. 000 til 23:59. Og den første hændelse, den fredag, er kl. 4 om morgenen til, og den sidste er kl. 23:03. Når man går ind og klikker på den, vil man kunne se forskellige hændelser, og den vil automatisk springe videre ned til næste klip, hvis man ønsker bare at kigge på det. Man kan også bare trykke på dem, så går det lidt hurtigere, og vil man kunne se forskellige klip på den måde. Men ja, vil jeg så gå ned og kigge, da jeg skal finde noget, der er sket mellem kl. 9 og kl. 10. Så vi går ind og kigger her. Vi leder efter en mørk bil, der mangler en afkapsel og baghjul, og den må vi så se, om vi kan finde. Den var så der. Der er en mørk bil med manglende afkapsel, så det er sandsynligvis nok den. Den har afkapsel på os, den der. Det vil så sige, at vi har fundet vores bil. Det er den, der er der. Og den ønsker vi nu at få lagt ned på en USB-disk. Jeg putter nu en USB-disk i en USB-pen i vores NVR i fronten, og går herhen og vælger dette klip. Nede i hjørnet hernede vil der komme en backup disk. Den vil jeg så nu kunne trykke på, og så vil der stå her, at der er en USB i port nummer 1 på 15-16 GB disk. Der er noget i forvejen på, så jeg kan så trykke på backup. Jeg får så valgmuligheden for data. Hvad den hedder er filmdata. Og jeg ønsker så at gemme den på det. Jeg har valgt 2 valgmuligheder hernede ved backup form, AVI og H264. H264 kan kun vises på NVR'en. Så jeg ønsker en AVI. Jeg trykker på start, og min gemning er i gang. Nu er den backup and finish. Og jeg har
nu mit klip. Der er også en anden mulighed. Man kan gå ned og finde sit klip nede i tidslinjen. Det sker ved at man kan scrolle på det hjul der sidder på musen. Så bliver tiden mere og mere præcis. Og man kan køre med bjælkerne som man vil her. Jeg skal så hen og kigge efter den vi havde kl. 9:28. Så jeg skal lige lidt længere hen med musen. Så vi rammer kl. 9. Så 9:28, det vil sige det er der. Der vil jeg så se at bilen kommer kørende den modsatte vej, og det vil ønske jeg faktisk at have et billede af. Så snart at jeg ser det jeg gerne vil se, så trykker jeg på start klipsaksen her. Det vil sige lige snart jeg ser bilen, det gør jeg nu. Så trykker jeg på knappen, og det er venstre museknap jeg trykker på. Når den så er færdig igen, så slipper jeg den, og så er engine stoppet. Når jeg har gjort det, så går jeg videre til næste, og jeg har stadigvæk min USB-pind i fronten af enhveren, så kan jeg trykke på backup. Det kan jeg så se her jeg har. Jeg trykker på backup, jeg har en dato, og jeg har hvor meget den fylder, jeg har RVI, og jeg trykker start. Backuppen er fuldført. Okay. Det er de to måder man kan finde sin enhvernløsning, eller finde sin optagelse på sin enhvernløsning. Når man skal ud af alt det her, så trykker man på krydset her og derop, og man er tilbage til live streaming igen. Nogle skærme vil måske stå sådan her, når man kommer til den, så man ikke har alle de knappefunktioner ude i kanten. For at få den til det, så kan man gå ind og skrive tilbage til fullscreen. Prøv at klikke på den igen. Men man kan altså også gå direkte i playback menu herfra, uden at behøve at skal have det udsiden. Det var måden at hente optagelser på en enhver.